Her ser vi Rangstrup Borglavs lokaler, hvor vi har en entré med herretoilettet, som det drejer sig om. Toilettet er rigtig gammelt, som man kan se. Toilettet har det ikke så godt. Væggen har set bedre dage. Dørene har også set bedre dage. Rørene har en del rust. Klinker er begyndt at løsne sig flere steder. De spændes og bliver holdt fast med tape. Pissoir af ældre dato, hvor der er problemer med afløbet, der tit stopper til. Hele gulvet her skal brækkes op, og der skal lægges nye kloak i, for at gøre det mere rengøringsvenligt, samt at der skal lægges varme i gulvet. Væggen skal erstattes af en fast muret væg, samt døren skal udskiftes.